Alright, vi er live. Welcome, welcome, welcome. Jeg har heddet Smiley med ind på siderådet. Og nu skal der castes. Og kæft, det bliver fedt. Jeg har internet issues, så jeg sidder lidt på noget skærmdeling. Og jeg ved ikke, om der er en lille bit smule delay eller sådan noget på Skype skærmdeling her. Men find ud af. Bum. Så på pokker Smiley. Okay, de er allerede godt i gang. De har simpelthen overset os her. Ja, jeg har lige skrevet i chatten der, at de starter nu. Så yes, perfekt. I gang. Alright, og her ser vi altså Night Gardens. Det lugter langt væk af Secret Paladin mod, hvad? Filand er det der? Er det noget Reno Lock, vi er ude i, eller? Ja, det burde det meget gerne være i hvert fald. Ja, der er der i hvert fald en af hver, ser det ud til. Man kan sige, at min skærmdeling lige nu, som jeg sidder og ser på din lige nu, den lagger meget sådan noget, men jeg tror, jeg sådan kan få the basics af, hvad der sker, ikke? Altså, det, hvad der sidder med i hånden, og hvad der er på bordet. Alright, perfekt. Så, der blev i hvert fald tabet der, kunne jeg se. Skide godt. Så er folk med. Så er det ens forhold til tale. Yes. Og forhåbentlig så udvikler det her sig ikke til yderligere drama. Det må man håbe, at det ikke gør, men må det ikke, at det bare forløber helt fint nu. Jo, det gør de det. Spiller de deres kamp, så er det. Ja, så er det. Snakker jo ikke med om det. Og der har vi det klassiske ræb fra lækker spectate mode af ukendte årsager igen. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Ja, det kan jeg se. Jeg tænkte, det måske var noget skærmdeling lag, men det er nok bare noget spektakel lag. Nej, det der er bare ræb på. Hvor meget fedt, så ser det sygt stresset ud, hvis man kommer. Nej, okay, det er simpelthen Night Garden, der har ræb på. Nå. Ved du hvad? The Wonders. Nå, man kan sige, Happy Joe her med Power of Wilming i hånden, så må man jo gå ud fra, at det er, der ligger en lille combo også. Ja, i det dæk der. Du tænker ikke, det kun er for at bruge den med Shadowflame til OP Clear? Du tænker måske, der er en lille Leroy eller en Arcane Golem, der ligger og luner sig nede i dækket? Jeg tænker det, og jeg synes også, jeg husker noget om det, men jeg er ikke helt 100% sikker. Men jo, altså jeg vil sige, i almindelig Reno, der, der spiller man også med en enkelt Power Wilming, gør man ikke det? Jeg er ikke så bekendt i Reno. Nej, det er heller ikke. Det er heller ikke lige fra mit stærkeste. Men jeg tænker, at umiddelbart så spiller man ikke kun en par overvædning i den, hvor der også er en Arcane Golem eller en Leroy med. Jo. Jeg er ikke sikker. Det er just throwing it out there. Just throwing it out there. Det er helt ok. Uha, det lugter langt væk af en Demon Fire, der bliver skudt afsted her fra Happy Joe's side. Den ser jo umiddelbart rigtig, rigtig grim ud. Eller vil du vente? Jeg vil du have mere? Så langt endnu. Er du ikke? Nej, okay. Nu kan jeg se, der sker noget her. Nu har jeg fire mander, og det er hans tur. Yes. Og der er grillfire i hånden, og der er lidt af det gode. Der er både hellfire og det hele. Ja, tak. Og der kommer den. Demon Wrath. Oh, ja. Og det er Young. Det er Young. Sorry, BM. Det er smukt. Nå, det er den, vi er ude i. Man kan sige, der var jo også lige den der lille fight inden kampen, så skal der også, så det er jo klart, så skal der også være. Ja, så kører BM. Hygge BM indover, ikke? Oh, jo, det skal der være med, det skal der være med. Men umiddelbart en kanon god hånd fra Happy Joe. Hvad tror du, der sker her nu? Hvad vil du sige, er playet her? Umiddelbart Secret Keeper, Competitive og Haunted Creeper. Ja. Det er stadigvæk en lidt halv akavet tur. Når man kigger på Happy Joe's hånd. Fordi der er taunts, og der er removals, spørgsmålet og der er mere, mere om. Spørgsmålet var så selvfølgelig bare om det skulle være en juggler, eller om det skulle være en haunted creeper. Mm. Om man valuer tempoet, eller om man valuer en lille smule mere board presence her. Er nok det rigtige forhold at smide en creeper ud på bordet der. Ja, jeg tænker, der er mange ting, man kan trade den ind i, og så smide juggleren efter man, eller smider juggleren, og så trader man, og så får nogle knive ud på den måde. Netop. Sådan lige ud. Der var lige en Reno, der poppede ind i hånden der. Ja, så det er confirmed, det er. Nu, så,
så bliver det nok lidt svært for Night Guard'en her, kan man sige. Ah, der er så tunge kort i hånden på Happy Joe. Oj! Det er sgu lige en Murloc Knight, der kom ind der fra højre. Ja, det kan jeg godt huske, han spillede, jeg spillede trods alt også mod Night Guard'en jo, og vi havde en lang diskussion om, at ja, jeg synes, at det var et dårligt kort med. Men han synes, den skal value, og så er det jo det. Ja. Det var enten, jeg tror, ja, hvad fanden var det? Det var enten den, eller også så var det Divine Favor, sagde han. Og han spillede hellere Murloc Knight end Divine Favor. Okay. Hvilket nok kommer til at bide ham en lille smule i røven her. Ja, jeg vil hellere sidde med Divine Favor her. Det er stensikkert. Men der er store overvejelser, ja, om han trader her, og jeg tror, det er det rigtige trade. Det tror jeg sgu. Men fy for helvede, en god hånd Happy Joe sidder med. Han gnider sig. Han er rimelig golden lige nu, må man sige. Ej, men han sidder og gnider sig alle de rigtige steder lige nu. Det er stensikkert. Ja. Skal vi se, hvad det bliver til. Rebekongen Happy Joe. Jeg havde jo fornøjelsen af at spille mod Happy Joe også. Og ja, der var meget ræb. Glad for hans ræb. Ja, jeg sidder med to kort i hånden. Jeg har ingen minions på bordet. Han har fuld board, og han sidder stadigvæk og tænker, om han skulle armor, eller om han ikke skulle armor, og så bare end turn. Det kan godt tage 90 sekunder at tænke over den tur. Ja. Ja, jeg overdøver selvfølgelig. Men der blev ræbet en del. Det var nogle lange spil. Ja, men så kan man lige få tænkt de næste 4-5 ture ud i fremtiden. Oh, jo, kan man sige. Selvfølgelig. Det skal man da have. Ja, og det er en tidlig Shadowflame, vi ser her. Her ja, rammer face. Spørgsmålet er, er det fordi, at du tænker, at han har været bange for hans health pool, siden at han ikke bruger Hellfire her? Jamen, jeg tænker umiddelbart Shadowflame. Et topdæk. Jeg tænker, når man bruger Shadowflame, ja, så kan man få clearet hele bordet. Pop. Ja, det er lidt det, jeg tænkte. Det er meget fint topdæk, Night Guard'en her får alligevel, hva'? Ja, det er Dr. 6. Han havde selvfølgelig hans Murloc Knight sammen med hans altså Hero Power, men den venter han nok lige en tur mere med, kunne jeg forestille mig. Au, den er sgu svær at få væk. Har han overhovedet noget direkte svar? Det har han ikke engang. Det er... Nej. Nå er Happy Joe, der spiller med Mountain Giant, det kan jeg også huske fra turneringen der. Ja. At det var vi en lille smule overrasket over, da vi sad og så hans kamp. Ja, jeg mener ikke... Det er ikke just normalt, vil jeg sige. Nej, men når man nu spiller Reno, så skal man sgu have en af hver. Jeg synes, det er smukt. Ja, så skal man have en af hver. Man skal have nogle store, tunge gutter også, ikke? Jo, jo. Og det får han jo der, kan man sige. Ja, den er... Men er det umiddelbart... Jamen, der er jo ikke rigtig noget play her, er der det? Er det Bran og Argus? Ja, det er sådan, det er en smule tidligt mod Reno. Ja, ikke? Så umiddelbart Bran, Argus, ja, det er sgu heller ikke godt. Altså, du kan Implosion, ja, som han sidder og overvejer der. Rammer 2, ikke særlig fornuftigt. Det er selvfølgelig for at få poppet nogle af de her secrets næste tur. Det må man stærkt fejre. Og han smider også hans Bran, eller hvad? Jeg tror, han ja, kæmper desperat for at få noget plads på bordet. Jeg tror, det er det rigtige play. Ja. Men igen, hvad er du bange for? Altså, hvad er du bange for at slå dig ihjel til næste tur, hvor du kan Reno? Jeg tror ikke, det er så meget om... Så hvad... har du altid din hellfarver, jo. Ja, true. Jeg tror ikke, det er så meget handler om at blive slået ihjel. Jeg tror bare, det handler om at kæmpe sig tilbage på bordet. Men igen, når ja, du sidder med de kort, han gør, er det så nødvendigt? Ja. Altså den der brand der, den er man jo glad for at beholde, kan man sige. Man får rigtig meget value ud af den på mange punkter. Jo, helt klart. Men når man er begyndt at falde så meget bagud på bordet, så kan det godt være, at man gerne vil være med den der. Jamen, prøv at poppe nogle af de så, her. Er det så en tab ind i Reno-tur det her, eller er det noget clear af en slags? Det kunne meget vel godt gå hen og ligne en tab Reno, for du kan blive straffet okay hårdt på, at hvis Avenge lander på også, et forkert target. Du kan også shredder Argus. Det er også en mulighed, men igen, så kommer du sgu ikke rigtig så meget igen på bordet.
Så vi vil se, om han bliver straffet her, fordi hvis han lander på Murloc Knighten, så er der ikke lige nogen umiddelbart clearing, hvis han vælger at gå med Hellfire. Så skal vi se, hvor Avenge'en lander. Den skal ramme på 2-1'eren eller 1-1'eren. Åh, det er sgu godt ramt. Ja, umiddelbart, det er ingen... jeg har ikke set det endnu på min, kan man sige, men... Ja, okay. Og vi ser en grillfire komme. Okay, den ramte Billy. Yes, Billy. Billy boys. Åh, ja. Det var, man kan sige, det var også ligesom, man ville have det. Ja, det var en fin topdæk. Og Billy igen. Hvad er oddsene? Og her kommer det sure æble. Jeg tror, det bliver en ubehagelig fornøjelse at se den Reno her. Ja. Nu skal vi lige se, om vi kan... Det er højst sandsynligt bare en tab Reno, er det ikke det? Jo, det tænker jeg. Altså, jeg vil sige, du er rimelig død, hvis du spiller noget som helst andet. Man kan selvfølgelig lige trade sin shredder lige og se, hvad man får ud af den, men... Ja, uanset hvad, så... Ja, Så skal den Reno på bordet. Der skal noget HP på drengen. Der var en Murloc mere. What are the odds? Og her ser vi det så. En ordentlig portion healing. Ups. Og der bliver han rig. Han blev rigtig rig. We're gonna be rich. Kæft, hvor blev han rig. Det er måske lige en ting, vi skal lige have fikset her. Vi gør det sådan her. Sætter vi lige noget lyd på. Fordi jeg har sgu da slet ikke lyd på Hearthstone. Det er da røvsygt at høre på. Man kan kun høre os. Det bliver altså for meget af det gode. Ja, det er ikke så godt. Jeg kan kun høre os alligevel, når det er over skærmdeling. Ja. Viewersne, de suffer med mig. Kun høre din stemme og min egen. Ja. Så er alt, som det skal være, jo. Ja. Det er ja. Det jo. Ja. Smukt. Smukt og dejligt. Ja. Hvad er det for nogle kort, vi får afsted her? Ja, det er fuld smork her. Det blev fuld smog. Det blev smuld smog, ja. Hvis man begynder at trade, så kan man sige, så begynder man nok at tabe i the long run mod sådan Reno der. Så det kan godt være, at han bare må nødt til at sats, og så bare gå fuld smog. Sats på, at modstanderen ikke har noget taunt eller heal i den art, og så bare gå face. Og det er jo så der, at Happy Joe ubarmhjertet kan show up og ligesom vise, at han er kun hånden fuld af taunt og store minions, så han har sikkert også en røgfuld healing længere ned. Ja, det er, lige det, præcis. Det ser umiddelbart ret så sort ud på Night Gardens vegne her. Ja, er det ikke noget Mountain Giant med noget Sun Fury? Jo. Især. Det er sgu fint. Noble Sacrifice bliver poppet der. Oh, ja. På min skærm i hvert fald. Nu ved jeg ikke, hvor lang tid siden det er sket for dig. Jamen, der er måske lige 2 sekunders delay på her. Og Og så ser jeg det i cirka sådan et halvt frame per sekund. Ja, okay. Det er selvfølgelig surt. Fint. Men altså, alting sker trods alt. Ja, det er lækkert. Vi lever med de teknikaliteter, vi nu kan. Ja. Og han får altså en improved bord der. Hvilket er ganske udmærket. Det er pænt, for tårnet dejligt op. Dejligt. En lille oracle. Ikke det, man vil se lige nu. Ja, det er smukt. Så, og en Dr. Boom ind for højre. Ja. Solid kort over hele linjen. Det kan man sige, der kunne man jo smide Dr. Boo Marcus her. Ja, det er jo da fint nok. Altså, der er virkelig langt op ad bakke her for
Og nej, Garden, det ser sgu lidt sort ud. Jeg ved ikke, hvad fanden han skulle hive op fra højre for at komme igen i den her. Det bliver ikke nemt. Nej. Men igen, altså... Selv en Tyrion ind fra siden af, den... Så er det sgu stadig langt. Ja, og nu, men nu kender jeg jo Night Garden. Han er en fyr, der er kendt for at spille lidt anderledes dæk, end hvad vi andre ville kalde meta og normalt. Så der kan jo komme hvad som helst ind. Det kan man se på Murloc Knight, kan man sige. Ja, den er jo ikke så kendt. Han prøvede jo også at sælge, at Hobgoblin, alting blev det nye. Det var Hobgoblin Mage, Hobgoblin Priest, det er lige meget hvad det var. Bare der var Hobgobliner i, så var det et fantastisk dæk. Så det er spændende at se. Secret Keeper er ikke... ikke det, hvad man... det er ikke det, man vil se lige nu. Nej, der vil man godt have noget af sit... sin late drops. Men det får vi altså ikke her. Ja, hvis bare man havde Divine Favor, hva'? Ja, det havde jo været lidt dejligt. Så havde man lige pludselig haft mange kort på hånden. Så havde man haft en chance for at lave det her comeback. Men Så ser vi her. Ja, men altså, den er jo så sikker, som den kan være. Ja, med Siphon Soul, der man kan sige, der runder den altså lige af. Det er lige meget hvad, altså hvis alle de store drops, de bliver jo bare nubbet nu, eller slået ihjel, kan man sige. Ja, jeg tror godt, vi kan kalde den tidligt, og så sige, det er Happy Joe tager den op til 1-1 igen. Ja, efter at være bagud til sit første death win der, hvor man kan sige, at, altså, Avenging Wrath, hvis Happy Joe han får, nej. Nej. Den Det er slut. Eller så skulle det være, hvis at Night Garden han spillede Molten Giant i hans deck, og han havde topdækket du kan ikke huske hvad den hedder, men pas. Du skader det den koster. Ja. Og draw et board. Sådan lille tech kort. Lille tech kort. Ja. Så må man sige, så har han også fortjent det ved the win, hvis han havde gjort det. Ej, det havde sgu været smukt. Ja. Jeg er kæmpe fan. Og ved du hvad, mens vi lige venter på, at de kommer i gang, så skal jeg så lige ud i mit køleskab. Jeg er lige tilbage om 2 sekunder. Nå, og nu kan jeg se, at vi har fået svar fra Allan her, som... Hej. Nå, vi kan jo lige hurtigt gennemgå de her dejlige classes, der er tilbage. Night Garden sidder stadigvæk tilbage med sin... Lukas? Hvor fanden blev du af? Det skal vi lige have lukket øjne på. Nå. RIP Lukas. Det var hyggeligt at kende dig, så længe det varede. Jeg er bange for, at han er død, mate. Han kommer vel nok igen. I must protect the one. I will fight with honor. Og vi ser så Paladinen komme ud igen fra Night Garden mod Happy Joe's Druid. Spændende, spændende. Så her. Vi kan få fat i ham. Lukas. Så med. Okay, lille besked fra Lukas, hans internet er desværre fuldstændig dødt.
Rib i pepperonis til spejle. Nå, nu er vi klar. 100% fokus på spillet her. Avenge efterfulgt af et en gang Wildcrafts rimelig standard tour efterfulgt af MechBot her. Spændende. Ja, der bliver tænkt. Der er mulighed for at innovate en Azure Drake. Men det er altså ikke det, der bliver valgt at gøre her. Jeg tror, han ønsker at spille på Curve, fordi han næste tur, så kan han keeper den her bot her. Måske. Må vi se, hvad der sker. Ej, smager ellers godt i dag. En ass pirate, nemt, hurtigt. Ja, det er jo en nem muster trade. Så bliver det jo spændende at se, om vi får swipe med at se. Det tror jeg højst sandsynligt, vi gør. Det er sgu en udmærket swipe, vi får her. Hey. Hej ven. Velkommen tilbage. Tak skal de have. Jeg ved ikke, det hoppede lige af. Ja. Du lyder da sådan lidt sjov i stemme også. Men Nå, det er nok fordi mit net er stadig langsomt, så jeg ved ikke. Det hele, det jeg tror vi er i gang med at prøve at fikse det, vores net her. Så. Jamen du lyder sådan lidt halv robotish. Men ja, vi finder nok en løsning. Ja ja, op i røg med det. Nu skal vi videre. Jamen du er ikke gået glip af det helt store. Standard tour fra begge sider. Monster, MechBot, Swipe, Dalaran og Ass Pirate. Det er helt. Heels. Er du med på strømmen her? Ja, jeg kan se det nu. Skide godt. Skal vi se om Vil du Ashtray her, det er jo ikke rimelig nemt. Sådan lige umiddelbart. Lige ind fra højre, ned på bordet. Ja, det er selvfølgelig øve, fordi netop på grund af det er så nemt at trade med ja. Shredderen, men ja. Det andet play kunne være Wildgrowth. Og så sats på, at du drawer en af dine gode 7 drops. Du har altså så mange gode 7 drops, som Druid kan man sige. Der er Dr. Boom, der er Ancient of Law, Ancient of War, hvis man spiller med det. Helt klart. Så, altså man kan sige, begge dele kunne have været viable. Man kunne have... han spiller... Ja, okay, han innovator, sådan, så han kan nok spilleren. Fair nok. Det er jo så fornuftigt. Det er enten Azure Drake eller også, så er det noget... Ja, jeg ved ikke, det er sgu svært at sige. Jeg havde nok også bare spillet Azure Drake. Jeg ved ikke, om jeg havde innovatet den der Living Root ud. Det tror jeg ikke, jeg havde. Havde jeg nok. Men det havde nok lige taget et par minutter. Ja, det er underligt, at vi ikke ser rebet fra Happy Joe's side. Men ja, især fordi den her, det var sgu en tur, man godt lige kunne sidde og tænke lidt over i hvert fald. Men nej, det er hurtigt videre. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke bare spiller Shredder her. Shredder tur 5, det er fint. Det er ganske udmærket. Ja, yeah. Altså... Det kan godt, det ved jeg ikke, om der har været en eller anden bagtanke ved det. Jeg havde sgu nok også bare smidt Shredder. Ja... Yeah. Men det kan jo være, at han har tanken om, at han vil... Jeg tænker, at det måske er Mysterious Challenger, han spiller ind i den. Han forventer, at hans mana rate bliver nakket, eller så nakker han selv i næste tur, så kan han spille Dr. 6 på kurven. Det er jo... Jeg tænker, det er det, der må være logikken bagved. Ja, altså man kan sige, at de har begge så mange kort, som bliver reduced, eller der bliver fucket op af den her mana rate her. Masser af minions. Og det er lidt øve at skulle spille nogle af de her kort off-curve, for det passer det ikke særlig godt sammen. Især sådan hans tur 6 her for Happy Joe, den bliver sådan en lille smule øve, medmindre han trader ind i mana-raten.
så han kan... det kan godt være, han vælger bare at... Nå, har Noble Sacrifice? Det... Han har ikke Noble Sacrifice, nej. Han har Avenge og Competitive Spirit, så det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig fornuftigt play, vi ser her, der kommer ud her. Ja, man kan sige, at Happy Joe skal selvfølgelig teste for Noble Sacrifice, inden han trader med hans Azure Drake. Ja. At den så lige rammer den, han gerne vil trade ud med, det er lidt øv. Ja. Yeah. Men nu har han altså en Mana Ray, som sparker røv. En 6-5. Ja, lige pludselig en 6-5. Ja, det er okay. Er man så ked af, at man så ikke kan spille Mysterious Challenge nu? Det er man selvfølgelig altid ked af. Eller har man det fint med, at det er en 6-5, du har på bordet? Man er altid ked af, at man ikke kan spille Dr. 6 på tur 6. Det er man altid ked af. Ja. Du er officielt en dårlig spiller, hvis ikke du kommer den. Ja, den er fin. Det er sådan... dårlig spiller. Altså, det er sgu ikke meget, man ser til det artwork der. Altså, hvis man lige nærstuderer det der, sådan... Ja. Ja, det er pænt. Det er pænt kort. Det dør så. Det er flot. Ja, hold nu kæft. Det plejer at dø så hurtigt. Jeg kan ikke se, fordi grafikken er ikke så god hos mig, men er det golden? Det er ikke golden, nej. Det er bare buff. Det er jo en skam, kan man sige. Ja. Men Nightgarden... Det skulle meget gerne have været god. Jeg har det jo fra fortrolige kilder, at Nightgarden, han ikke kører golden kort, og han aldrig har brugt en krone på Hearthstone. Det har jeg fra fortrolige kilder. Hvorfor kører man ikke golden kort? No. Altså, han må da have fået nogen i nogle drops, så man kan... Jamen, han disenchanter dem og kører kort. Jeg forstår godt hele den der idé med, at man at hvis man har to af et kort, så må man aldrig nogensinde have et i gold og et i almindelig, fordi så kan det nemmere for modstanderen at holde track af, om begge er blevet spillet og sådan noget. Men, det er selvfølgelig. Altså, de er bare flotter i guld. De er lækre, ikke? Ja. Altså, jeg er jo typen, der godt lige kan lide lidt. Bling der. Jeg bruger heller ikke rigtig penge på Hearthstone. Jeg tror, jeg har brugt max 500 kroner. Og så jo, altså på pakker, ikke? Så kommer der også Adventures ud over det, som ja. Ikke har... Som jo, Adventures, der har jeg betalt for Nax og Blackrock Mountain. De andre har jeg betalt for guld, kan man sige. Men jeg vil helst ikke vise dig min transcription history hos Blizzard. Den er... Er den slem? Ej, den er rigtig slem. Jeg mindes, jeg smed den ind på Fibos stream på et tidspunkt. Det var lidt pinligt, hvor mange penge jeg havde brugt. Men det eneste, der gjorde mig glad, det var at vide, at Paten har brugt flere penge, end jeg har. Det er det eneste, der trøster mig. Men han har også alle decks i gold, har han ikke det? More or less. Altså, i hvert fald dem, han spiller, kan man sige. More or less, ja. Nå. Så er spørgsmålet her, om man popper noget som helst, eller om man Ancient of Law, Hero Power Pass, uanset hvad, så ser det rimelig grim ud. Altså umiddelbart, så ville jeg trade for den poppet. Se hvor Avengen lander henne. Og så en eventuel Ancient of, hvad fanden hedder den, jeg er træt. Hvad hedder det, Keep of the Grove, eller hvad? Det er en mulighed. Ja, det er lidt det, jeg tænker, oha, der er muligheder for at straffe. Den bliver altså på det store target her. Så hvis han sad med en BGH her, eller en Silent, som han gør, så... Uha, der bliver han altså straffet lidt af rebet her, og nu skal han sgu skynde sig. Uha, okay, vi ser simpelthen ikke nogen Silence her. Modigt. Jeg tror det er fordi, jeg tror umiddelbart det er fordi, han lige fik forhastet sig lidt med revet der. Altså jeg vil sige, Azure Drake for at prøve at se, om man kan få fat i en BGH, og så ellers så en Silence til den der. Det er ikke klar. Det kan også godt være, at han gemmer den anden Silence til noget Tyrion. Det er selvfølgelig rigtigt nok, men når jeg tænker umiddelbart over den her trade, Nightgarden tænker jo ikke over, at han har Silence, fordi så havde man jo brugt den i sidste tur. Så det kan jo godt være, at han laver traden 2-2'eren ind i 2-2'eren, for den buffet endnu mere op, og så den her Silence bliver endnu mere fantastisk. Men er det nok? Ja. Er det nok? Ved han sidder med den Silence der?
Men det kunne også godt være lidt fristende at gå face her, var. Ja, altså jeg... jeg ville være frisk. Jeg havde klart traded her, men jeg vil sige... Det er alligevel tæt på, ikke? Ja. Det er 2 off lige nu. Ja. Er man så bange for... Ja, hvad fanden er man overhovedet bange for her? Swipen, den gør selvfølgelig mere ondt. Men det er jo stadigvæk et fornuftigt bord, der bliver efterladt her. Ja. Hvad drawer han der? Det kan jeg simpelthen ikke se. Grafikken er for dårlig. Hvad er det? Det er combo, det er Force of Naturen. Force of Nature, okay, super. Prøv lige at score for dig en gang. Sådan der. Det hører min. Hvor skal det her? Alright, en swipe hype lige i midten. Ja. Det er man ret meget tvunget til, kan man sige. Havde han overlevet med en Ancient of Law, healer ham selv. Det havde man nok, men man er nødt til at deale med det bord der. Og nu når han dealer med bordet, så har han en chance for at komme tilbage netop med Ancient of Law i næste runde. Og jeg får han der... Var det... Det er... Ancient okay. Watcher. Så der er... det er virkelig en af de få kort, du vil have her. Og vi får Billy igen. What? Seriøst, det er tredje gang, vi får ham? Vi får endnu en... Ren til Ben Brode, han spiller ødelagt. Jeg er glad. Ja. Jamen, det er... For Billy her. Det er spillet af officielle stykker. Skal vi se, om vi har været heldige, at nettet måske er kommet tilbage, mens vi har siddet og kastet her. Og det er det ikke. Så vi fortsætter på lorte halvøjsagen her. Sådan. Ja, så er der det en gang imellem. Det er formidabelt. Tror du, Nightgarden fortryder, at han ikke gik face? Men ja, det ser jo... Og det er selvfølgelig ærgerligt på den der Ancient Watcher der. Ja, men det er... Hvis der bare var hvilket som helst damage... Oha, der kommer den. Redemption. Masser af damage pusher afsted her. Og det er altså lige præcis nok. Smukt spillet. Godt klaret, at han er uheldig på sin Shredder, og så simpelthen møgheldig på sin Murloc Knight. Og det er derfor... Det er derfor, du har Murloc Knight i dækket. Ja, det kan du godt spille. Nej, den skal du ikke sidde og køre af på mig nu, den der. Det var dig, der sidder og siger. Jeg har med ham om, men jeg synes, at Murloc Knight var useless, og jeg holder fast i den. Den er langsom, og den er G-præget, og det jeg kan ikke lide. Jeg kan ikke lide overhovedet. Ja, okay. Det siger du jo. Ja. Men nu er vi altså ude i scoren 2-1 til Nightgarden, og Nightgarden har sit Warlock-dæk tilbage. Mod Happy Joe Street og Paladin. Så det bliver jo spændende at se, hvad om Happy Joe kan hive den op 2-0 herfra. Det er langt. Ja. Nu er jeg ikke nu ved jeg ikke lige hvilken Warlock Nightguard han kører, men umiddelbart så er Warlock ret favored mod Paladin i in my opinion. Ja. Jo. Altså, ja, jo. Jeg har sgu ikke meget at sige til det. Det vil jeg også give det ret i. Men det kommer jo selvfølgelig an på, hvilken slags paladin det er. Ja. Men lige for at komme tilbage til det der med, hvor mange penge... ja, der bliver spurgt i chatten også. Altså, der er sløjt med gyldne kort. Hvorfor er der ikke nogen gyldne kort, Smiley? I hvad? Ja, i spillet. Der er ikke nok. Der er ét. Er der ikke nok gyld kort? Nej. Flere kort. Når du tænker på sådan lige nu? Ja. Du er forvirret. Ja. Hvad er det, du sidder og siger til mig? Jamen, hvorfor er der ikke flere gyldne kort i spillet? Ja, men det er jo en fejl fra det er jo bare en fejl fra begge spillere. Altså, ja. De har simpelthen glemt at proppe deres golden kort ind i spillet. Hvad fanden laver de? Det kan også godt være for at skåne den her skærm-viewing. Fordi jeg kunne forestille mig, at i gold, så er det sådan helt umuligt at se, hvad der foregår. Ja, det... De har selvfølgelig lige tænkt på dig, lige gået ud og dustet alt deres golden kort, og så smækket en gang basic cards i. Og du har simpelthen lige skrevet i chatten der, at det er 5k plus? Ja. Au. Det er det. Jeg gider ikke at regne det. Det er også del med. Ja, det er for meget. Men er det også på noget, hvor du har før i tiden har spillet WoW og sådan noget, eller hvad?
Der er lidt WoW indblandet, men det er primært Hearthstone. Okay. Så, au. Men Ja, jeg vil sige, hvis du nu var en af dem, der havde spillet WoW i nogle år eller sådan noget, så kunne man sige, okay, jamen det har jeg men også. Det har jeg så også 5K gjort ved om siden året. af. Det er cirka 5K kun på kort. Men igen, det der gør mig glad, det er, at Pan har brugt flere penge, end jeg har. Ja, men det må man jo, man kan sige, at når man selv er under Crossfire, så er man nødt til at smide en anden under bussen. Og der kan man sige, okay, Pan, du har sgu brugt for mange penge på det spil her. Du er det svageste led. Simpelthen. Ja, du stemte ud af igloen, afleveret den som fisk. Fish tags. Nå, hvad ser vi her? Hvad vil du gøre her? Er det ikke bare at stige afsted med en peddler? Eller en direwolf alfa? Altså, umiddelbart må Oh. man gå ud fra, at det enten er Avenge eller No Oh. Sacrifice. Og hvis det er No Sacrifice, så er det egentlig fint nok tilfreds med en rammer der. Man kan sige, Straffet. nu kan han være uheldig, at der vil være en jokler, der rammer den. Og det gjorde den. Så er det selvfølgelig, så er det selvfølgelig ikke så godt. Nej, nu er det op ad bakke Men her. ja. Altså, man kan sige, hvad ellers kunne man forvente? Altså, jokleren rammer selvfølgelig, hvor den skal. Ja, det er klart, det er klart. Og så får vi jo nogle fine play. Uha. Spiller man Muster ud og købe her, bare for at få den der Nej, du sidder med jokler Shredder, ja. effekt. Du sidder med Shredder i hånden. Ja. Og det er også et rigtig lortekort at smide på, kan man sige, fordi i Imgang Buster sidder du bare og spawner flere og flere 1-1 tokens. Dem vil ellers have slået ihjel i et hug. Det skulle man mene. Så man smider Shredder her, håber på, at jokleren rammer. Ja. Næh, det gør man ikke engang. Var det Jo, faktisk det lidt. kunne man godt. Så Jo. kan man overleve med et HP på jokleren, hvis man lige håber på, at den rammer engang. Så kan man trade, og så kan man bruge sit weapon. Og det gør den. God spiller. Confirmed. God spiller, confirmed. Spørgsmålet er, om man trader her, eller om man bare tænker, fuck it, jeg går face Okay. med min jokler. Han vælger face. Jeg havde nok spillet den lidt mere konservativt, tror jeg. Jeg tror nok, jeg havde tradet der. Især fordi nu ved han trods alt, at han spiller. Ja, det. Nej, jo, det ved han godt. Han spiller mod Su, der var hvor du var med der. Så. Jeg havde sgu nok tradet ud, fået den der Imgang boss ud af verden. Prøv at holde noget board. Og så. Altså, man siger reglen som Secret Paladin. Eller generelt noget i den dur i hvert fald. At der er ikke nogen grund til at angribe face, hvis du kun kan angribe face med et minion. Hvor at. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, hvis du kun kan angribe face med et minion, så vil du altid favor og slå på bordet, fordi du skal helst komme op på det punkt, hvor du kan ramme altså face med flere damage, og få mere ud af den burst, fordi ellers er det ret useless, så mister du bordet, og så er det svært at komme sådan ordentligt igen, som Secret Paladin, hvor hvis du bare har én ramme face med, så er generelt reglen lad være. Altså, hvis modstanderen har noget på bordet. Jo, selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Det er jo goes without saying. Men nej, ja, men Så jeg, giver det sig selv. ja, det sidste gør jeg i hvert fald. Men jeg ved det ikke helt. Det er meget aggressivt her. Der selvfølgelig han svinger lige våbnet ind i. Ja, jeg er lidt overrasket over den her meget aggressive spillestil, vi ser. Okay, og der Ja, bliver. man kan sige, Happy Joe sidder jo ikke med Dr. 6 eller Dr. 7 i hånden. Der Så er tid endnu. der er tid endnu. Men man kan sige, altså der når du ikke sidder med de her sådan keycards i hånden og begynder at push damage så tidligt og du mister bordet mod en Sue, Ikke godt. ikke umiddelbart fantastisk. Men tror du bare, han blev så kod af sin gode curve lige i starten, altså den spillede jo max. Ja, det kan godt være, at man blev for grådig. Altså umiddelbart skulle der nok have været tradet lidt mere med det bord her. Og så undgå den der lille smule damage, fordi du ved, at en Su har så mange muligheder for taunts og for små minions, der bare crowder det her bord her. Og du har ikke rigtig nogen måde, og sådan, jo, du har Consecration. De fleste Secret Paladins i hvert fald en enkelt Consecration med. Ja. Og det er typisk bare ikke nok. Altså, der vil man gerne holde bordet ned så længe som overhovedet muligt, og så lave de her store bursts af damage.
i stedet for de her små enkelte bursts, fordi det er typisk bare ikke nok. Så jeg er en lille smule uenig i den aggressivitet, der er kommet. Yeah. Og nu kan man sige, nu begynder jeg selvfølgelig at trade lidt her også. Spørgsmålet er, om det er for sent. Det ved vi ikke nu. Ja, yeah, altså umiddelbart, hvis der var et solidt 6-drop eller 7-drop i hånden på Happy Joe, så kunne jeg forstå det lidt mere, men det her, det ser selvfølgelig fint nok ud nu, efter han har fået smidt 7 minions på bordet, men stadig, altså, hvilken som helst form for removal. Use og Arkes her, det gør Happy Joe's situation en lille smule sværere igen, altså jeg vil sige, Night Garden stadig en lille smule favorit her. Helt klart. I der matchup, netop fordi han også skal sidde og draw kort. Men han er lavt på HP nu. Der er ikke mange minions. Han er lidt tvunget til at clear det mere, end han kan lade det op til Happy Joe. Og trækker han en consecration, så får han... Man er tæt på at være en lille smule close, too close for comfort, kan man sige. At nu... Oh, ja. En weblord der, eller hvad fanden den hedder? Webspinner. Den hedder en... Hvad hedder den ikke, weblord? Nirubara weblord. Weblord, lige præcis, ja. Og det er altså ikke... Det er helt fantastisk. Det er det ikke. Hvis man kørte noget Blessing of Kings, eller hvis man kørte noget... En eller anden slags, det ved jeg ikke, kokhammer, hvis man havde to af dem. Så kunne det være, at man måske kunne få en lille smule af dens HP-pool, men... Men nej. Men umiddelbart... Det er en videre fantastisk. Nej, det er ikke noget, man er glad for, sådan overhovedet. Shredder. Dejligt, dejligt trukket. Den vil han blive glad for, tror jeg. Helt okay draw. Altså, i forhold til, hvad man ellers har mulighed for at draw nu, som er i princippet en masse secrets. Og ja, hvad kan man sige? Sludge Belcher kunne have været et godt draw. Spiller man med mere end en? Selvfølgelig Dr. Boom. Dr. Boom, Dr. 6 havde jo været det optimale, men det må man sige. Uha! Den får vi ikke noget ud af. Au. Og det er... Nå, man kan sige, at han havde heller ikke rigtig haft råd til at spille den alligevel. Nej, det gør ikke nogen forskel. Overhovedet. Ja, og han... Trader går jeg ud fra. Ja, den burde være stensikker. Ja. Havde man Bubbles Raideren først? Det havde man nok. Lige for at se, hvad der kom ud af. Hvis det var den famøse Doomsayer, så skulle det godt være, at man spillede lidt anderledes. Ja. Oha, hvad ser vi her? Udmærket. Det er... Unstable Ghoul. Det er altså godt kort, der kommer ud fra Happy Joe. Det er... Ja, jo, ja, jo. Jeg tænker, altså nej, det er jo faktisk lige lort for dem begge to, fordi deres minions har altså lige PC. Det er ret lortet for dem begge to, ikke jo? De har ikke rigtig noget HP endnu. Det eneste gode ved det for Happy Joe er, at Night Garden, nu har han selvfølgelig Gormok, men lad os nu bare sige på bordet, ikke vil have noget... Udenbart svar til sådan, altså han var nødt til at trade to minions ind i den, og så tabe de to minions. Han kunne ikke trade en i den direkte, og så bare modtage damage, for eksempel. Det er rigtigt. Så det er sådan, det er lidt røv, men Happy Joe mister altså også noget, nå, ja. Ja, tænk. Ja, selvfølgelig godt. Ja, men den der skide uld der, den skal dø. Ja, den skal dø. Og spiller også udenom Gormok, som man jo gør. Altså hvis Happy Joe havde trukket en consecration de sidste tre ture, så havde det jo været GG hej. Men det ser vi altså ikke. Og der har vi Tyrion. Det gør altså lige Happy Joes situation 5 milliarder gange bedre. Ja, men også det, at han får lov til at spille Implosion efter han har procket en stable gul her. Og her bliver den, men den bliver jo clearet lige meget hvad. Umiddelbart faktisk rigtig, rigtig fornuftigt. Så dør den her. Ja, det er rigtig godt modsvar, han har. Altså, de kort, man har i dækket. Jeg ved ikke, om der er en ugle med, men... Ja. Rigtig fornuftigt spillet, altså. Gode kort. Jeg tror, man spiller en enkelt ugle. Så vidt jeg lige husker. Ja, det mener jeg, det gør jeg i hvert fald.
Der Ved jeg kan ikke, jo... om han spiller helt præcis det samme version, som jeg også gør. Ja, Jeg ja. tror, han gør, måske med dobbelt Sea Giant. Så jeg spiller ikke med Gormok. Sådan lige umiddelbart. Den er, han er røget ud. Nå, den er du ikke glad for, eller hvad? Nej, ja, men jeg er simpelthen uheldig på min der implosions. Der er sådan en dejlig med Bran og sådan lidt. Ja, jo. Lige sådan duk duk. 8 damage dots. Det kan man da godt finde ud af. Og igen her, der ser vi altså det vi snakker om. Et spørgsmål så. Vil du trade her? Eller vil du gå face, hvis du er happy, Joe? Det er noget at tage, ikke? Man kan sige, lige meget hvad, er hans situation rimelig lort. Ja. Han sidder med to secret spot, som de eneste kort. Og hvis han trækker divine favor, det får han ikke et skid ud af. Så jeg vil sige, umiddelbart så trade det eneste svar, for du kan ikke gå face, du kan ikke race med det her bord her, medmindre du topdækker en consecration, og det kan du ikke sats på. Nej. Simpelthen bare nej. Og det er et rigtig øv redemption target, det der. Ja, det kan man jo ærligt indrømme. Hurtigt tab, der er ikke nogen tvivl der. Jeg tror, jeg havde overvejet lidt mere. Nej, det havde jeg. Det havde været fearless tapping. Du vinder på det tab. Det skulle bare tab. Ja, tab. Vi har stadig ikke fundet ud af, hvor vi har det der skide tapper fra. Tapper. Tapper. Ja, fan. Nå, og... Jeg tror faktisk, det er fra et afsnit af The Simpsons. Jeg sad og tænkte lidt over det her for forleden. Ja. Jeg mener, det er noget, hvor at det er Lisa, der skal lære en eller anden ballet, halløj, hvor er din der lærer, ja. Der siger tapper, eller sådan det. Noget i den stil. Det kan sgu da være meget vel. Jeg kan i hvert fald huske det der dapper. Men alright, her ser vi simpelthen Blazing of the Kings komme ud. Har vi nok damage på bordet? Jeg tæller 1, jeg tæller 3, jeg tæller 4, jeg tæller 1 off. Ja. Så skal der simuleres. Hold kæft, en dygtig spiller. Der er man altså dygtig som spiller. Der må man sige... Rammer også face, og der kan man se den fearless tapping, der var turen før. Den kommer sgu igen. Den vandt ham lige gamet, ja. Ja, så... Og man kan sige, at hvis han havde slået ind i noget, som der ikke var lige på her, så havde Happy Joe jo taget næsten... Nej, ikke helt. Næsten taget gamet. Ja. Men her ser vi den så. Nightgarden 3-1'er. Simpelthen Happy Joe. På grund af et lidt weird deathwind, vi lige fik af i starten. Så der var lidt problemer med reglerne, men det er overstået nu. Vi siger GG til spilleren. Det var jo fornuftigt. Og vi har fået, det ved jeg ikke om man nåede at få med, inden jeg fik disconnectet, men jeg fik også svar fra overkommandoen, aka Allen, at det var den rigtige beslutning, vi tog. Og ja. At det er det fundet, og sådan er det bare i reglerne.